Hvad så YouTube? Det er her Gamerboys.dk. Ja, det er nemlig rigtigt. Og kan vide, hvem jeg har med i dag igen. Min dejlige supporter, Jannik. Og prøv at se mit elsk. Jeg kommer godt til så kunne... Hvad? Jeg kommer til at trykke K der, hvor jeg skal til at sige det der. Og det er meget svært igen. Ja. Og prøv at se, hvad jeg hedder. Jeg ligger lige under Lasse. YouTube Gamerboys.dk /k. Men i den her, der laver vi nok ikke særlig meget info. Vi vil bare spille og hygge os. Ja. Så jeg håber, I vil enjoy. Join. Og IP er altid... beskrivelsen. Ja. Men jeg håber bare, I vil nyde. Og jeg har noget musik på, jeg ved ikke, om I kan høre det. Det kan vi finde ud af. Og hvis I ikke kan det, så må vi bare lige snakke lidt. Så må I bare sætte jeres egen musik på, hvis I har lyst. Ja, det er roligt. Og der er lige... Lad os så lige tror, så man kan se teamsne. Der kommer sådan noget ring på, hvor du ser ud fra en MM. Så kan du vælge en ring. Men mig og ham, vi har valgt vores rigtige rang. Så ja. Nu kan I se mit rang, og de andre her, de har bare overreageret. Ja, nogle af dem har faktisk... Han har T, ham den øverste, Silver Elite. Han har faktisk Silver Elite. Ham der Twisted. Ja. Jeg kan ikke se, hvad han hedder på det der... Jeg læste den der competitive til at spille med... Fuck. En gang. Ja. Jeg vandt i den der tabte. Vi tabte. Ja. Det går lort. Ja. Lort. Hvornår er det egentlig, du bliver unbandet? 3 dage. 3 dage? Men, så skal vi lave en komp om 3 dage. Nej, jeg skal noget om her i weekenden. Nå, okay. Der er væk her efter weekenden. Hvor er det, du skal? Hvad skal du? Det fortæller jeg noget til. Ja, okay. Plejefamilie, kan jeg sige. Nå. Har du plejefamilie? Ja. Min Okay. far er meget god. Nå. Hvad hedder det der? Er han både crack? Ja. Begge dele. Og alkohol og det der. Nå. Og det må jeg gerne vide. Jeg er pisse glad. Det må du undskylde. Ja, det er ikke noget. Det er en glad hele mit liv. Det er fars problem, eller hvad? Ja. Jeg har det vant til det. Det der. Nej, hvad sagde han? Se min pik. Ja. Ej, jeg flækker bare grin der. Jeg synes, det er ikke noget, men det er ikke noget. Men jeg har 2 andre lillebror, de sidder også, så det er ikke noget særligt. Fuck, du var lort af mig. Ej, vi sidder ikke ghoster fra hinanden, faktisk. Selvom vi ikke optager. Det går vi faktisk ikke helt seriøst. Vi kan godt sige, hvis der er nogen, der tager FK. Dude? Hvad? Hvad skete der lige for din mic? Min? Ved jeg ikke. Nå. Jeg går langt gang, hvad gør du? Også lang gang. Men AVP, Lyman, Bel5, Ashimov. Har du Ashimov? Det er hack. That's fucking hacked. Oh my fucking god. Her, that's my... Lad der er ikke nogen, der er på. Der er heller ikke nogen op til. Der er en op til tag. Han tager på. Og gud, alle jer derude, det må man altså godt sige, fordi det får nederen. Den er 2 i 20, så må man gerne. Fordi der skal ned for tag. Og hvis jeg sidder deroppe, så må man gerne sige det. Hvis du sidder med en ven, så må man gerne sige det. Det er ikke fordi jeg gør noget ved det. Det er bare sådan, at det er så klamt. Snak så dansk.
brystkasse. Hvad sagde han? Så bare et eller andet på engelsk, så kommer der dansk først og bla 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 bla. Og så der. Prøv at se til, han sidder og bare kæmper på TT. Og man vi ved altid, at der er nogen, der sidder på TT hver runde. Under ned for det skide tag. Mu. Det er mig. I sidste video, så sagde du, at du nogle gange sagde... Ja, det gør jeg også, mu. Det ved jeg godt, mu, jeg gør. Min mor sagde til mig her i dag, jeg var ko. Og jeg var lige ved, at jeg hedder CSGO herinde med ko. Ved hun, du hedder ko? Ja. Har du sagt det til hende? Nej. Det er bare min lillebror, det spiller også. Det spiller til en forens. Ja. Så de sidder bare... Husk nu ikke at ghost. Det gør jeg ikke. Jeg er levende. Der er 2 år på TT. Der er 2 år på TT. Og der var en levende, hvor jeg sagde det. Så det ikke goes. Lasse, hvorfor tager du ikke AK? Nej, det er ikke din nu. Jeg tager AK Vulkan. Lasse. Jeg prøver at se, at jeg kan snart få nogle penge med. Og så prøver at se, jeg skal bare ind og bet. Indtil jeg får sådan en knife i landet, så giver jeg dig noget med, så åbner du det. Så giver du mig hvad? Knifen, så jeg kan sælge den? Ja, og så åbner du keys på jo. Ja. På YouTube. Jeg vil have halvdelen. Ja. Altså, det er for eksempel 15, altså hvis du får rigtig en god kniv, for eksempel 15 Phoenix caser og 15 af de nye, eller de gamle Chroma cases. Nej, jeg køber bare en... Jeg prøver at se, at jeg kan købe nøglerne, så nøglerne, og så køber jeg nogle case. Nå, okay. Jeg køber måske sådan 10 nøgler og så 10 kasser. Okay. Og så skal du have 5 af skinsene. Nej. Du selvfølgelig får en knife, så vil jeg gerne, så skal jeg bare have halvdelen af sådan noget. Halvdelen af det, der får, skal jeg bare have. Så noget, hvis jeg får 2 knife eller den, så skal jeg bare have en af dem. Og hvis du får 3 knife, så skal jeg bare have en af dem, så får du 2. Hallo, hvis vi får en enkelt knife, ikke? Ja. Så kunne det være fucking sygt. Og sælge lortet, så køb, nogle keys. 2 sådan noget, jeg skal lige, så til en. Ja. Det er bare en, der spørger, Skype. Nej, jeg optager med Lasse hans YouTube. Hvad hedder den YouTube nu? Det du selv hedder. Gamerboys.dk. Gamerboys.dk. Og husk at like, hvis du går... Og subscribe. Og subscribe, hvis du går ind og ser videoen. Ja, og han selvfølgelig kan lide dem. Hvad? Jeg selvfølgelig... Eller... Han gør alt. Han har prøvet at give mig skin og alt muligt, der var startet. Det tror jeg gerne, han vil. En jeg kender, ikke også? Ja. Da jeg lige var begyndt på... nej, da det var... Jeg blev scammed, ikke? Ja. Så min ven, han gav mig en AK Vulkan og en Asimov Vulkan... og en Asimov AVP. Har du bare solgt det?
Nej, hvad? Det er lang tid siden. Og så blev jeg skamet for det. Skamet med? Det er ikke særlig... Det er bare dumt. Jamen, det er sgu da ikke min skyld, at jeg bliver skamet. Fordi de er sådan nogle bøsser. Ja, det er det virkelig. Hallo, der er en, der prøver at skamme mig igen. Eller på den der. Du kan sutte min. Og så lærte jeg bare glemme det. Og så sagde jeg, det er helt sikkert. Og selvfølgelig, så er der en eller anden, der prøver at trade med ham med. Og så prøver han at skamme mig med. Så hedder det... Prøver han at skamme mig, så siger jeg nej. Og siger han, hvis du ikke gør det, så siger jeg bare til Søren, at... hvad hedder det... At du skammer mig. Så jeg bare, gør det bare, fordi han er bare fucking klar, men han har sagt til alle folk, der scammer. Mm. Jeg kan ikke tage sådan nogle. Hvad med glas på? Nej, jeg har AVP, ja. Jeg går underground. Nå ja, jeg går bare... Jeg biger over whiteboarden. Og tager dem, der kommer. Yes, yes. That fucking heck. Lort. Fuck ham, den lille faggot. Lad os bare lige ud af det, du har. Hvad? Prøv lige se alt det, du har. Ja. Men YouTube, de kan ikke se, at vi trader. Nej. Men Jeg har ikke noget godt. ej, jeg har det der. Kom så vi trader. Jeg er ikke færdig med at sætte alle mine ting ind. Er du ikke? Nej. Jeg har bare alle mulige lort. Lad os vi gå igen nu. Jamen, jeg har... Venlig. Lad os se, tager vi to, hedder det game. Jeg har alt det der... Nej, vi tager kun et. Ej, så går vi snart færdige så. Nej, så tager vi bare to. Men det er på grund af, at... Ja, skal vi bare tage en? Jo. Men jeg har alt det der, og så har jeg også en Dragon King. Det ved jeg godt. Kom så, skal vi trade? Hvad? Skal vi alt det der på mit? Ah. Det var godt, den her AK går for over 1 euro. Alt det der lort, det går for til 80 cent. Vil du gerne det? Nej. Ej, indrøm det bare. Det er sådan noget, jeg har du set Soda med? Mm. Hans video var, nej, hans livestream, hvor der en, der sagde, jeg spiller 100 TF2. Så får alle mine CS2, nogle af mine CSGO til Golding TF2. Så gemmer han kraftigt min M4 A1S, et eller andet vildt noget. Mm. Så det går for 180 euro, eller andet han sagde. Mm. Selvfølgelig så sådan FK. Klamt. Ja, I kan ikke søge til ham eller noget. Han sidder på Ghost, det kan man se. Lasse. Ja. Så lader han mig lidt min ting. Jeg troede lige, han ville tabe. Ja, det tror jeg, han så fik ud af krigen. Mm. Kan vi sgu også tage en MM igen? Ja. Der var jeg starter. Prøv lige at se mit rank. Det er altså som om, du nogensinde kom derop. Jeg kommer aldrig... Så ikke. Og hvis I stadig kan høre mig, så lad os se en eller anden... Sådan der. Sidde. Et eller andet. Men han kommer lige med et, så... Ked af Og det. lol, jeg er i glasbur. Nå, jeg vidste ikke, jeg var i glasbur. Hvor er du henne? Tak for videoen.
Tak for videoen. Og jeg håber, vi vil like, og vi ses. Vi ses.